I vores familie er vi tæt på hinanden. I vores familie passer vi på hinanden. I vores familie, der er det mor, der får det til at køre. Da en pludselig tragedie vender op og ned på en families verden. Mor, vågn lige op. Mor. Bliver der taget en beslutning. Vil du holde det hemmeligt? Der får dramatiske konsekvenser. De vil skille os ad. Hallo, og Monica. I lang tid har jeg altså ikke kunne få øje på din mor. Monica! Kom her! Slip mig! Se den seje danske dramaserie Hemmeligheden snart på Ultra. Serien er uegnet for mindre børn.